Vi har prøvet at spille frem med den her ligning, og vi fandt ud af, at hvis man rykker brøken til højre over på venstre side af lighedstegnet, så er det meget nemt at løse den her ligning. Faktisk er det nok den eneste vej, man kan gøre det. Men så skal vi gerne have, at de har en fælles nævner, de to brøker, og det gør vi ved at forlænge den, så de bliver 15 i nævneren begge to. Den første brøk, den ganger vi med 3, forlænger med 3, og den næste, den forlænger vi med 5. Så kan vi tage på begge sider af lighedstegnet og gange med 15. Brøkerne vil blive opløst, og x'et vil blive 15 gange så stort. Det gør ikke så meget, man kan altid gøre det mindre igen bagefter. Så vil vi gerne sortere, hvor de står inde, x'erne og de rene tal. Vi vil gerne have x'erne over på venstre side. Det plejer vi at have. Det kommer til sådan noget. Så skal vi bare trække sammen. Ja, det er jo så. Og så kan vi lave en brøk ud af den. Den kan vi så lave op, så det er et blandet tal. Det vil vi nemlig hellere have. I stedet for et uægte brøk. Det kan man ikke så heldigt.